Hej, det er Danske GT, og nu vil vi vise jer, hvordan I kan få Yeti Reactor. Det er et program, hvor I kan spille det her, og alt muligt andet. Så, vi går i gang. Hvad skal du åbner Google. Her skriver du Yeti Reactor. Trykker der. Og så trykker du Free Sign Up Now. Så skriver du Use password, re-enter password, email, re-enter email, name, sender birthday, secure Christian, you answer, verification code, og 3790, og would like to, I ved godt, og tryk der. Og fra at vise det virker, så kan jeg så gå ind på det. Tager lidt tid. Sådan der. Så er vi tilbage. Okay. Prøv lige. Okay. Kan ikke lide lusten. Og jeg kan ikke lide lusten. Det er enten sådan her, eller er sådan her. Det er sådan her for det sidste spil der. Sådan der. Og så skal I installere det. Og det kan tage lidt tid, hvis jeg er langsomt på computer. Så, farvel.